Man har lyst til... Nej. Nå, prøv at høre. Velkommen til Fandango. Og sådan lidt en special edition, kan man kalde det. Vi er taget til Esbjerg. Nej, vi er faktisk inviteret til Esbjerg. Vi laver kokketræf i dag, sammen med de søde mennesker fra Sol og Gudhjem. Og det foregår på Plates her i Esbjerg. En højere restaurant end Substans. 17. etage. Så altså 6 højere end Substans. Vi skal samle nogle penge ind til Scleroseforeningen, hvilket er ret fedt. Fordi der er nogle folk, der døjer med noget sygdom. Så det, hvis vi kan putte nogle penge i kassen der, så er det bare pissefedt. Jeg skal lave en af de første retter. Faktisk den allerførste. Så Mikkel kommer til at køre nogle snacks, så kommer jeg til at køre min ret. Den er easy peasy. Så jeg tænker, det kommer til at gå sådan nogenlunde nemt. Og så kommer vi bare til at hjælpe lidt af de andre. Filmer noget af det. Noget af det får jeg se, noget får jeg ikke se. Der går en p-vagt hernede. Jeg ved bare, at jeg får en p-bøde. Er det ikke en p-vagt? Nej, han ligner vist bare en p-vagt. Jeg tror bare, det er Esbjerg. Han er ikke så meget en p-vagt, som han bare er fra Esbjerg. Er det en Esbjerg-habit, den der? Er det ikke meget sådan noget havnearbejde, uden at fornærme for meget? Jo, det er sejt. Det kan noget. Så nu tror jeg nok bare, at vi har lige briefet. Så nu skal vi bare ind og lave noget mad. Og så bliver alt godt, tænker jeg. Håber jeg. Sådan en blåmusling, emulsion på grillet blåmusling i bunden. Så den mixer det der er blandet derinde ovenpå. Ja, tak. Havtornolie og så blåmusling, skum, sauce, ting. Easy peasy. Lækker. Det tænker jeg. Det var så også det var til Charity Gala, hvor du også var med. Jeg kan huske, I kørte den der skasing med grillet fællekød og... Yuzu sauce. Ja. Ja, også en god ret. Ja, jeg har fået den smagt nu 2 gange. Første gang der var der, og så faktisk op på Substans. Ja, okay. Jeg var til prøvevagt der. Ja, fedt. Vi har lige pillet den af faktisk. Vi skal skifte lidt en gang, synes jeg, de der ting. Ja, hvad er det så kørt nu? Kører vi grillet havtaske? Nej, vi har grillet pikker i stedet for. Det er Mikkel, som skal lave snacks. Og jeg har sådan en brændt laks med peberrostblad. Det er den første med skål nu. Så laver han små salatbad med sådan en muslingecreme. Godt med muslinger og urter. Og så laver han sådan lidt tært med krystade, om man vil. Altså tager og urtemayo. Det er fandme lækkert. Du kan mærke, at jeg laver sådan 2 små suppeterriner her med havtornolie, fordi det er bare rigtig fedt. Kæft, det er fedt, det mand. Bare sådan lidt kæft over det. Ja, det er præcis. Det er de første 2, vi gider at lave 72 mere. Skal vi starte stille og roligt, chefer? Yes, har de solgt på noget? Ja. Jeg købte dem alle sammen, det var nemmere, så er vi hurtigt færdige. Vi kører bare? Vi kører bare på, så tager vi den der talebane. Fedt, mand. Vegetaren, det er den her. Tak. Den var der. Ja, det vil du bare have på, ikke godt? Det kan også Jo, fandme jo. Skal jeg gøre noget? Det er måske lidt for mange hænder. Ja. Den sagde, I bare skal køre 8 gange. Det bliver tak, men nej tak. Vi kører alle i den her skål, så kører alle på en gang lige med. Ja. Er der flere? Fedt, mand. Jeg har simpelthen fået lov for at lave første ret. Jeg hedder René. Jeg kommer fra Aarhus. Og jeg er mega glad for at være i Esbjerg. Det er simpelthen min debut i Esbjerg. På trods af, at jeg er ret jysk, så har jeg aldrig været i Esbjerg før. Så det fik jeg lov til i dag. Det er dejligt. Jeg skal lave en ret på muslinger. Og det er sådan en emulsion lavet på blåmuslinger, som vi damper. Kører dem helt glat. Serverer dem sammen med en lille smule græskar, lidt æble. Sådan en bouillon lavet på... nu sidder der en, der siger sådan, der står jordskokker for menuen. Ja, det har jeg glemt. Jeg har faktisk ikke glemt, jeg har ikke glemt jordskokkerne, jeg har bare glemt, at der stod jordskokker. Hvor med alting er. Lidt grillet græskar sammen med havtorn og æbler. Og så sådan en skummende sauce lavet på loge, den her frisk ost fra La Unica. Selvfølgelig sådan relativt rig på fedt, men også sådan virkelig syrlig. Og det er faktisk det hele. Det er sådan lidt en ret, hvor man får den ind, og så det bliver en ske omgang. Så det er sådan en med at grave godt i bunden, få lidt af det hele med op. Så lidt en... det er sådan lidt comfort food, men bare lavet på skaldyr. Jeg håber ikke, vinen smager godt, det har jeg lige smagt. Så vi i hvert fald, om ikke andet, så drik lidt mere af det. Velkommen.
Det kan godt ske, det var mig, der talte dem dernede. Der er måske lige lidt der. Jeg tror, det var 12. Vi har altså bestemt. Men var det også mig, der sagde, at stavblenderen virkede, ikke? Der bliver man hurtigt glad. Så det er sådan en... Har du fået kylling i kaj? Så lidt en Jeg tror, at tjenerne har helst ikke fået noget spise noget til at sige, det er Lige før, det smager så meget af tømmermandsmad, at man næsten får tømmermand. Er det ikke rigtigt? har du slik på sofaen, og så vil den i hvert fald. Og bare få det dårligt. Og skamme sig en lille smule. Ja. Nu er den her klar. Det er en fandme god nem. Prøv at se, der er både spaghetti, feta. Der er kylling. Ja. Det er sådan en proteinpizza her. På en skala fra 1 til 10. Det er det bedste, der er sket længe. Ja, det er den der, du får med soda. Kylling og kaj og cocktailpølse. Flopsandwich, bare i pizzaborg. Nej, den er fandme. Den er ikke så god. Den taber indtil nu. Hvordan er svinker og banan? Så må du have en ny. Nå. Jeg er ikke med til efterhånden det eneste, du mangler. Ja, det er Har du andre spørgsmål? Så er det pisse af. Altså. Kan man tomattoast med whisky? Ja, kan han lave et eller andet der, altså. Jeg synes, du mangler at smage en eller to. Ej, jeg tror, jeg har været rundt. Er du sikker? Ja, jeg tror, jeg har været rundt. Jeg vil lige kigge på det. Jeg har bare sat sig på stedet. Hold da ferie. Der var den ikke. Hvad? Har du set den her? Den er med kebab og røde peber. Så er det den side, der gemmer her. Ja. Præcis det samme. Hold da ferie. Rød peber. Rød peber, det er min hadeting. Har du bare sagt til dig selv, at jeg skal have en af alle? Ja. Jeg hader rød peber. Okay, den er god, den der, hva'? Med ananas og skinketern. Hold da ferie. Har du været der? Den er virkelig også god, den her. Altså, jeg elsker den der entusiasme for det her pizza. Jeg vil sige, kajepølsepizza, jeg har altså. Den forsvinder som varm brød, når bagved. Jeg vil sige, den behøves man ikke. Den behøves man ikke til næste gang. Men du ved, alle de andre. Skud. Har du fået den der skinke ananas og salat? Nej, det har jeg ikke. Det er sindssygt. Det er det bedste, der er sket længe. Det er et stykke. Det er bare at tage et lille stykke. Jeg har ikke fået det. Du kan bare lige tage et lille stykke. Hold kæft, den ser god ud, den der. Den slaskede satan, som man siger. Ja, det vil sige, min kål skulle bedre ud der. De hvad? Ej, seriøst, kål. Dit kål ovenpå det, det er fuck, det smager godt. Ej, den smager vildt lidt, ikke? Særlig godt. Hawaii med salat. Så den med hjem. Den næste servering, der skal over disken, det er kære Claus Henriksen, som til daglig driver Mota på Sjælland. Og han laver simpelthen sådan et langtids- eller lavvarmet stykke grønlandsk fisk med kål, som er syrende sådan en mandelpaste. Smagt uhensigtsmæssigt godt. Helt absurd godt. Og det er når du får mønten og det der med, det er der, det hele det kommer. Det er vildt... Mit såsen er så let, men sådan, det er altså virkelig let, men virkelig meget smidt. Det er fandme godt lide. De kan tjene over bjerget, hva'? Vi har jo ikke ret mange. Vi har jo faktisk bare en tjener, og så en... Mark? Ja, Mark, og så Nora, vores tjenerlev. Okay. Kokkedrengen er super god til at få dækket op og sådan noget. Skiftet et glas i nyerne og sådan noget, så, der ikke, så på den måde er det, sådan, det er meget glidende. Plus, altså er det jo ikke sådan, når der altså, når er helt fyldt, så har der været 25, ikke? Altså, det skal man også huske på, at det tager med at gøre. Så mærke, at vi gør os selv, men alle skriger bare på tjenerne. Ja, Jeg har gjort et stykke tid, ikke? Men, altså, det er irriterende. ja.
Jeg forstår godt. Jeg tror også, det bliver mere og mere det der med kokken, at der altså, bliver nødt til at gå på gulv, og sådan, fordi der er bare ikke nok, der vil det. Så er vi kommet til restaurant 10 trin ned. Pikvar med en fars og ristet godt af, sammen med sådan lidt morkel og sådan en persillepuré på siden. Virkelig flot ret. Hvor I kun lige bøtter med en gang? Eller hvad? Nej, det er fattigt ellers. Så fattigt så mange, man kan hjem til gengæld, ikke? Altså, når man det er også en ting, uanset hvor mange du har, så er du aldrig nok. Nej, det fuck, jeg er aldrig nok. 400, mand. Altså, da jeg går ud halvanden måneder, mand. Så de begynder bare at blive mindre og mindre. Der er aldrig nok. Det er så så er der den gode Jeppe Foldager, som til daglig huserer på Hesselet. Han har lavet grillet havtaske og lidt langtidsbagte løg med noget soja og noget halløj. Smagt helt dumt godt. Skål og tillykke, skulle jeg sige. Det var Jeppes ret, og nu mangler vi en hovedret og lidt sødsager. Og så er det faktisk det. Men vi blev enige om, at Benjamin han skal ikke være her længere nu, så han får lov at køre hjem. Så kan det være, at hvis jeg er dygtig, at jeg får lov at tage et billede af det. Men ellers så er det jo bare sådan lidt et indblik i, hvordan sådan det også kan se ud. Det laver sådan til dagligagtigt, eller noget af det. Så det skulle da bare... Nu er der ikke nogen optagelser eller noget. Men så I ser lidt andet, så har I været med her. Så håber jeg sgu da bare, at I synes, det var fedt. Og hvis I ikke gør det, så bare scroll videre og se noget andet. Se noget her en gang, hvis I synes, det er federe. Fedt som med. Ryge ind på Renemammen og køb en et eller andet. En pincet eller en t-shirt eller et eller andet. Jeg har fået en hoodie også. Nej, det har jeg ikke. Hvad hedder det? En sweatshirt? Ja, de er sygt fede. Anywho. Fedt som med.